Velkommen til Ølmanden på TV Kolding. mit navn det er Claus Mortensen, og jeg er lokalformand for Danske Ølentusiaster her i Kolding. vi skal i gang med første udsendelse her i denne sæson af Ølmanden. Og Ølmanden det er jo et program om, et forbrugerprogram om hvad hedder det, ølkultur, god smag og sund tørst. Vi vil gerne informere om mangfoldigheden i øl, og at der findes en god og spændende øl til enhver lejlighed og til enhver smag. De øl, vi skal se på i dag, og smage på, selvfølgelig. Det er jo nok noget af det vigtigste. Det er for det første denne her bjergbryg, høstbryg, øh, som jo er den årstid, vi er i nu. Så skal vi smage på en øl fra Knuis Garage nede i Munkegade. En spændende pilsnerøl med ingefær i. Og vi skal smage på en ungarsk øl med blommer. Og kan man nu det, kan man komme blommer i øl. Og så skal vi øh, smage denne her øl fra Island. Og den er der, den er der noget ulden ved. Øh, vi skal høre, om der er forlort i den her øl her. Lad os nu se på den første øl. Det er denne her bjergbryg, høstbryg, håndbrygget efter egne opskrifter. Den bliver ikke brygget på selve kronen Bjerg øh, i her uden for Kolding, men den bliver simpelthen brygget på Jelling Bryghus. Øh, det er en, hvad hedder det, øh, en øh, efterårsøl eller en høstbryg. Vi øh, har overstået sensommeren, og høsten er overstået, og øh, så har man førhen holdt høstfester og sådan noget. Og øh, det skulle den her øl være god til. Jeg har ikke selv smagt den endnu, så det er en premiere for mig også. Men lad os få smagt på den. Det skulle være en kraftig maltet øl. Skål. Flot lysbrun farve. Et beskedent, men pænt skum. Dufter også meget kraftigt maltet. Og ja, malten smager kraftigt igennem. Det her om efteråret, hvor, hvor, hvor tingene rigtig smager igennem, og hvor tingene rigtig kommer til deres ret. Øh, at man skal drikke sådan noget øl her. Hvad hedder det? det er en øl på 6,5 procent alkohol. Øh, den er rigtig god, synes jeg. En lille detalje ved denne øl er, at øh, den er brygget på både øh, aromahumle og bitterhumle. Og den ene af disse humler, er hvad hedder det, aflet ude på selve halløen ude ved kronen. Så Færder har selv været ude at plukke humle i, i baghaven ved Sønderbjerg Kro. Den er god til god mad. Øh, kan man ikke lave maden selv, øh, så kan man jo gå ud på kronen og få den her øl til. Men kan man lave maden selv, så kan øllen også købes i Rema 1000 i Aktrup ude ved Bjerg. En, øh, en, dejlig øl, der er brygget af Brygmand, som jo er brygmester på Jelling Bryghus hvor de får deres sæsonøl lavet. Det er den tredje ølnyhed fra i år i 2014 fra Bjerg Bryg. Skål! Den næste øl, vi skal smage, er Knuds Garagebryg nummer 1. Det er en, deres egen øl nede fra Knuds Garage. Det er ikke noget, de selv har brygget. Det er en etiketøl, som er brygget på Revs øh, over på øh, Østfyn. Men lad os smage denne her pilsner her. Det er en pilsner på 4,5 procent. Og, øh, der skulle være lidt ingefær i, som noget nyt og anderledes. Normalt er der ikke ingefær i deres pilsnerøl, men det er der altså denne her. Har du lige nu mulighed for at komme ned på Knus Garage og smage en pilsnerøl med ingefær. Der er ikke meget skum. En pæn øh, brunlig, pilsnerfarvet øl, men total mangel på skum. Den har en, en karakteristisk øh, øh, duft af Repsvending-øl, faktisk. Det må I sig selv opleve, hvordan det er ved at købe en. en udmærket tørslukker, en lidt flad øl, øh, men den har det der lille snært af ingefær som som gør den lidt, øh, lidt spændende og interessant. Den koster kun 20 kroner ned på på poppen på, eller på hvad hedder det, poppen, øh, knus garage i Munkegade. Og øh, man kan også få en øh, en hvede øl og en engel der med deres egen etiket. Så øh, det var måske noget at gå ned og smage øh, garagens øh, egen øl. Men lad os gå til den næste øl. Og det er en ungarsk øl fra Sydungarn, og der er blommer i. Og kan man nu det? Kan man komme blommer i en øl? Det, det lyder jo lidt, lidt mystisk. Den hedder Silvassør. Jeg, jeg kan ikke ungarsk, det kan godt være, at jeg udtalte det fuldstændig forkert, men lad os smage på varerne. Ølfarverne ligner lidt hinanden i dag. Det er en øh, en almindelig øh, dejlig blommelager øl, skulle det være. Den dufter faktisk rigtig meget af blommer. Øh, der skulle være brugt ca. 125 kg blommer per 2000 liter øl øh, til brygning af det her. Den udvikler ikke den helt store skum, men øh, den smager faktisk dejligt frisk af blommer. Mmm, det er en øl, jeg kan lide. Det er en øl efter min smag. Der er kun 3,7 procent alkohol i den her øl, så det er faktisk også en, man kan tåle at drikke et par stykker af, uden at blive voldsomt beruset. Øhm, mange af jer kender måske jordbærøllen, øh, som man kan få på den engelske pop, hvor den her den er fundet. You never know, walk alone, nede i Alpassagen. Og Og øh, jordbærøllen dernede, det er jo en hvedeøl fra Belgien, og en, en dejlig øl. Øh, den kommer, øh, kommer jo her i forsommeren, øh, og nu hvor vi øh, har afsluttet sommeren, senesommeren og, og starten på efteråret, der plukker man jo blommerne, så det er sæson for sådan noget her. Øh, jeg kan varmt anbefale den. Jeg synes, den er virkelig lækker. Smager dejligt. Noget andet sjovt ved den her etikette, det er jo, at man ser strækhuden på etiketten. Den er indeholdt i sådan et, et flot, øh, skummende, højt skummende ølgrus. Og det ser jo dejligt ud. Og nogen, vil jo måske nok synes, at det her det er en dameøl. Men øh, mænd kan i hvert fald også tåle at drikke sådan en her. Det er i hvert fald en god øl, både til, til mad, men også som tørslukker. Skål på det. Det var så blommeølen, og nu skal vi så smage en islandsk øl. Fingrier Tjøreg tur IPA, og jeg kan overhovedet ikke tale islandsk, men øh, det er en IPA nummer 26, øh, og det specielle og uden ved den her øl, det er at øh, måske, øh, måske er der forelort i, jeg ved det ikke. for Det er det, vi skal smage, og øh, det er jeg lidt spændt på. Måske er der ikke nogen, der vil kysse mig, efter jeg har smagt den her øl her. Øh, det vil vise sig. Det er, skulle være 6% alkohol i den her øl. Den er fundet nede på den engelske pop, i Never i passagen. Og øh, lad os få skænket lidt op af den. En lys, forholdsvis lys øl med et pænt lille skum. Den lugter ikke af lort lige umiddelbart, men øh, har måske en lidt brændt smag, eller duft, undskyld, lidt brændt duft. Den smager, den har en røget smag. Men direkte lort vil jeg ikke sige, den smager af. Men øh, bryggeri, det hedder Borg Bryg, øh, Bryghus, Borg Bryghus, og øh, i Reykjavik ligger det, hvor øh, der er en, øh, nogle bryggerier, som er ejet af nogle, igen er ejet af nogle store amerikanske bryggerier. Øh, de har så deres lille mikrobryg-afdeling, de her, de her bryggerier hvor de laver nogle mere speci specielle øl. Ligesom vi for eksempel her i Danmark har Carlsberg, som stadigvæk har Jacobsen Bryggeri derovre i København, som, som laver lidt specielle ting. Øhm, i, i, I gamle dage, der tørrede man øh, jo, hvad hedder det, malten øh, over og åben ild. Det var meget brugt. Og øh, Island det ligger jo meget højt mod nord, og øh, der har man ikke øh, så meget skovvækst, og der er derfor ikke så meget optillingsbrænde. Det, der har gjort, at man har manglet det, og man har så i gamle dage simpelthen tørret blandt andet malten over åbent ild, men der har man simpelthen brugt for- lort til at tænde op med. Og det har jo så gjort, at, at, at man har fået nogle specielle røde smage frem. Man bruger ikke den metode mere på Island med at tænde op med forlort. Men et af de her små bryggerier, som jeg omtaler, Borg Bryghus i Reykjavik, de har sat den her gamle tradition op igen og har prøvet at fremstille et par øl, hvor de simpelthen har tørt malten over forrækskommenter. Men jeg vil i hvert fald sige tak for denne gang med ølmanden Skål og have et godt efterår. Næste udsendelse af ølmanden, der vil, øh, som kommer her på TV Kolding, der vil vi øh, gå ned og besøge Knus Garage øh, i Munkegade i Kolding. Vi vil øh, ned og øh, se, hvad det har for nogle spændende øl øh, på poppen dernede i Knus Garage, og de har jo lige fyldt 25 år, så de har lige haft et lille jubilæum her for ganske nylig, og det skal vi ned og snakke med dem om. Højt skum og rigtig godt efterår.